det er noget lummer noget, det må man sige. Det er jo selvfølgelig film, og det er fiktion, og det er aftalt og det hele, og de har selvfølgelig grinet, mens det går på, ikke også, og sker bagefter og det hele og sådan noget, men det er lidt nasty lavet, men det er de her film jo, det er jo altså, de blev jo også forbudt rundt omkring i verden, altså at de her mange, de her, altså I Spit on Your Grave og Last House on the Left og hvad de ellers hedder. I England var der jo også en kæmpe diskussion om, hvordan måtte sådan nogle film her, måtte de overhovedet komme ud på video. De blev forbudt, mange af dem. De blev udgivet, og så fandt man ud af i politiets rækker, at det var noget grimme noget det her. Og så blev de jo simpelthen rated politiet ud hos både videoforhandlere og hos private mennesker, og simpelthen lagde beslag på de her film. Og det blev kaldt video nasties. Det var udtrykket for det. At det blev simpelthen forbudt, og man kunne både få bøder og komme i fængsel for at besidde de her film, enten i videobutikken som ejer, eller hjemme i på sin VHS-reoler. Senere i filmen, da hun så skal i gang med sin hævndel revenge, der råber han for eksempel også, hvad har du gang i? Altså, da hun begynder at fyre løs med et oversaget jagtgevær, så, hvad har du gang i? Det er sådan typisk dum smart. Jamen altså skrækkelig københavnerstil, altså som vi kender fra den. Hun går simpelthen amok med det oversæde jagtgevær. Det må man sige, det gør hun ret godt. Og det har hun nok lært af en søster. For det er jo sådan, at svensk pige, en svensk kvinde, tilbage i... jeg kan ikke huske, hvad årstil det var. 6, 7, 8, 79. Christina Lindberg. Der spillede hun hovedrolle i en svensk film. Thriller. En grøn film, som den jo hed på svensk. They Call Her One Eye. Kom den selvfølgelig til at hedde i USA. En barsk til. Ikke en særlig god film. Men den har altså igen noget exploitation. Vi er virkelig under bæltestedet, altså med hensyn til personer og karakterer, og til den måde, de omgås hinanden på, den måde, de ser ud på. Men der er jo slet ingen tvivl om, at vores forfatterinde har lært af Christina Lindberg der, for når vores heldinde fyrer løs og spreder død og ødelæggelse blandt de tre bøller, psykopater og tosser, så... så sker der altså noget. Det gør hun rigtig godt. Og der bliver blastet igennem simpelthen. Men det skal jo lige siges, at den bedste shotgun, den bedste oversavede shotgun-blasting, der er lavet her i Norden, der er der slet ingen tvivl om, at det er den fra Aalborg. Ja, det er faktisk sådan, at tilbage i 90'erne på Nørre Trandersvej i Vejgaard, en lørdag eller søndag eftermiddag, det har været måske været i marts måned. Ja, der var der en 10 unge mennesker, som i en forhave, og det var lige ud til Nørre Trandersvej, busser, biler, cyklister kom kørende forbi og kunne kigge. Der blev der altså sprøjtet blod og skudt hoveder i stykker. Og det var simpelthen i Peter Johansens fænomenale undergrundsfilm, Schizofrantic. Men vi skal lige se, som sagt, det er sgu det bedste shotgun til hovedet blasting, der er lavet i Norden. Den bliver svær at overgå, og scenen kommer lige her. Værsgo. Der er slet ingen tvivl om, at Tossen, landsbytossen der, som er en del af triumviratet, han står i sådan en supermarked, en købmandsbutik, og han får tiden til at gå med at kigge på en skærm, hvor der bliver spillet videofilm. Og det er jo helt klart en parangang til Tarantino, som jo stod altså, netop i en VHS-udlejningsbutik og langede film over disken til folk i Los Angeles eller et eller andet sted. Nu skal vi så have Liv Ullmann på banen. Der er en reference til hende,
Det kan ikke være andre, fordi vores heltinde i manuskriptet, der skriver hun jo om Nora. Og hvem er det lige Nora, det er, hvis vi sådan skal kigge på berømt norsk litteratur? Ja, det må jo være Ibsen. Og Nora, hun spiller jo, det er jo hende fra et dukkehjem. Jane Fonda har for eksempel spillet Nora, ikke, og Liv Ullmann, og det er der sikkert masser af danske skuespillere, der har gjort på teateret. Og så var der selvfølgelig det med heksaksen fra lejrbålet The Burning. Heksaksen bliver så anvendt senere i filmen af forfatterinden, og det er landsbytossen, tossefyren der, som bliver gevaldigt onduleret med heksaksen. Det er mere end fortjent. Og hvis nogen finder alle de der 42 eller 43 referencer i filmen, så lover instruktøren, at hans næste film, så skal det blive en romantisk komedie. Filmen er som sagt skudt på en cirka 10 dage, og man har arbejdet en 18-19 timer om dagen, så de kan prale af at have fået meget lidt søvn, og det gør de så også i ekstra materialet. Den har for eksempel vundet en pris i en hollandsk på en hollandsk filmfestival, og i det hele taget har filmen fået stor anerkendelse ude i den store verden. Og man er da også allerede nu i gang med at lave toren. Axlid Ahmad Uta. Axlid Shalev. Hvor god er så Hora? Ja, det er jo altid svært at sige om. Sådan er det sgu også med I Spit on Your Grave og Last House on the Left. Og også selve indholdet af det, det er så ubehageligt, det der sker. Så de er jo ikke underholdende som så. Men jeg synes, at Hora holder helt klart i det, at den prøver at gøre nogle ting helt stille og roligt og være sig selv. Og ikke lade sig påvirke alt for meget til at gå amok foran kameraet. Man ser, at instruktøren hviler i sig selv og har styr på sine virkemidler og har tænkt det her nøje igennem. Hvad er det? Nu skal jeg prøve at genindspille nogle meget klassiske exploitation-film. Det gør jeg så på min måde. Jo, jeg synes, at Hora lykkes. Man skal helt sikkert se Reiner Scheels film, og jeg tror, at vi skal glæde os til toeren. Så dyrk etteren og vent på toeren. Det er klart anbefalesværdigt herfra. Absolut.